også bare komme ned igennem den højtaler der. Nå, det gør der ikke. Men det kan jeg få dig til. På Vesterbro, Vesterbro, Vesterbro. Der folk, jeg kan lide, Ja. jeg kender, og gamle venner. Jeg vil bo på Vesterbro, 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 Vesterbro. Prøv at sige noget. Ja. Sig noget mere. Sig noget mere. På helt de bedste softeri en uge. Sig farvel til bror og Testing, til testing. op den lummer stue. Smid det over. Nu kan jeg høre dig. Der får en frisk. Der er ude fra lykken sammen. Ja, ude, jeg kan høre dig. Træk en gammel sweater på. Men så vil du jo også kunne høre dig selv. Bare skægget stå. Det er en god idé at tage. Eller hvad? En frisk. Sæt noget på. Råd op med mælk og fisk. Hvis nu vi lige stopper og give det der. Nu til biler skal Ja, tak. skænke. Og så prøv at sige noget. Ja, jeg prøver at sige noget. Prøv at sige noget med flødesovs. Flødesovs og kartofler. Smager det godt? Indbagte. Indbagt flødekartofler med sovs. Ja, udbagte. Udbagt sovs. Ja, udbagt sovs. Sådan noget sovs som det jeg plejer at lave til dig, lille skat. Ja, for sat. Okay. Godt med Morgan i. Ja, Morgan sovs. Ja. Testing slut.